Hej og velkommen til Det Lille Resteris introduktionsvideo. Mit navn er Magnus, og jeg skal i dag vise jer, hvordan man laver en aeropress. Det kræver selvfølgelig en aeropress, som er sådan en smart sag her, så man lige kører kroppen tilbage her, piller låget af, og stiller sådan her. En kop til kaffe og 18 gram frisk ristet kaffe, og i dagens anledning bruger vi bønner fra Panama, Palmyra Estate. Det første jeg gør, det er at jeg tager det vand jeg har kogt, og lige lader det stå lidt og afkøle, så det ligger på 92-95 grader. Hælder lidt i min aeropress for at varme den op, og det samme gør jeg i min kop. Sådan der. Så tager jeg låget, lægger et filter i, sådan der, det er også meget lige til. Og i dagens anledning, der er det her min håndvask. Så jeg tager igen mit vand og hælder lidt af det kogende vand og mit papirsfilter, også ligesom for at varme det op og lige for at rense det igennem, for at fjerne det papirsmag, der nu burde sidde i. Så har vi snydt lidt her og har allerede lidt formalet kaffe klar. Og det skal være mellemfint. Det skal ikke være helt fint til filterkaffe, det skal heller ikke være helt groft til stemmen, men lige midt imellem. Så tømmer jeg min aeropress for vand. Hælder op med min aeropress. Sådan. Det er de 18 gram. Og så fylder jeg ellers bare op med vand. Og så tager jeg en ske eller andet instrument til at røre med. Lige rører rundt. En 10 sekunders tid. Ned i håndvasken med. Sætter låget på med filteret i. Drejer den, så den sidder fast. Og tømmer også ind i min kop for vand. Hops. Sådan der. Og så ellers bare vender den, når koppen. Og presser den i bund. Sådan der. Og det fantastiske ved den her, det er, når man skal rense den, eller tømme den hedder, så piller man bare lige låget af. Sådan der. Og igen ned i min håndvask. Bare lige give den en skub med en skraldespand. Sådan der. Så er alt kaffen ude og klar til brug igen.